Ja, her er en video, der handler om fejlfinding. Jeg vil demonstrere forskellige metoder til at finde fejl, og selvfølgelig også forskellige fejltyper. Og ideen er jo, at det skulle sætte jer i stand til også selv at kunne finde fejl på en systematisk måde. Så det I ser og hører her, det kan I jo genspille det antal gange, der skal til, eller de dele af det, der er nødvendige. Øhm, Som udgangspunkt her, der har jeg valgt et program, som finder primtal. Det har vi jo arbejdet lidt med før, men jeg har altså lavet et her, der finder primtal. Faktisk er det lavet lige nu her, så det finder alle primtal op til og med 1 million. De er alle sammen med uden undtagelse. Og det er sådan set ikke programmet, der er i fokus, men jeg kan da godt lige sige lidt om ideen i koden her. Den er faktisk ikke ret lang, men det der sker, det er, at når man har fundet nogle primtal, lad os bare sige, at vi har fundet de første 10, så leder man efter et, der er højere, så man tager så et tal, der er lidt større, og så undersøger man, om alle de tidligere tal går op. Fordi pointen er, at man behøver ikke undersøge, om alle tal går op, man kan nøjes med at undersøge, om tidligere fundne primtal går op. Det sparer en masse tid. Og man behøver heller ikke at forsøge med alle tal, der er mindre end det man har, altså at dividere med alle tal, der er mindre, alle primtal, der er mindre end det man har. Man kan nøjes med at gå op til kvadratroden af det man har. Så de to ting til sammen betyder altså, at man ret hurtigt kan finde et meget stort antal primtal. I kan se, hvis jeg trykker reload her, ja, så sker det nærmest instantant, selvom den finder alle tal op til med 1 million. Så det er bare sådan lige om lidt om baggrunden for programmet, men fokus her nu er på, hvordan man kan finde fejl i det. Og jeg har så lavet en version her, hvor jeg har tilføjet nogle fejl, og så kan vi her se, hvad der sker, når man kører det. Ja, så sker der ingenting, og det er jo altså fordi, der er fejl i. Og hvad gør man? Man kan selvfølgelig kigge på koden, og det gør man jo hele tiden under alle omstændigheder, når man sidder og skriver i det. Og der bliver man jo nemt lidt blind. Det er ikke sikkert, at man kan finde fejlene, selvom man selvfølgelig hele tiden sidder og prøver at kigge efter. Og en vigtig pointe her, det er også, at man kan eventuelt, hvis man arbejder sammen med andre, eller har mulighed for det, få andre til at kigge på det, fordi friske øjne vil ofte kunne se nogle fejl, man selv har stirret sig blind på. Men bortset fra det, så det med bare at sidde og kigge, det er ikke nok. Man skal have nogle forskellige metoder. Og i det her tilfælde, så er den væsentligste, det er, at man kan bruge i det her tilfælde, nu bruger jeg jo Firefox, så højreklikker jeg her og trykker inspicere eller inspect, og så åbner der jo et vindue her, og dels så kan man her i inspektørvinduet, hvor vi kan se hele dokumentstrukturen, så kan man se, hvad der egentlig ligger inde i HTML'en, men her er der jo faktisk ingenting. Mit program, det er jo lavet sådan, at det hele ligger i scriptet, og så er det først, når der er fundet nogle tal, de bliver skrevet ud. Så man bliver ikke særlig klog i det her tilfælde at kigge her. Man kan bare se, at der ingenting er. Men så har vi jo konsolvinduet her, og det er jo det, man oftest bruger. Og så må man jo, den nederste her, det er sådan en standardfejl, man får med noget med tegnkodningen. Den betyder egentlig ikke noget, det er noget med en header, så den ignorerer vi bare. Men det væsentlige, det der så står heroppe, der står, og det er jo ret præcist, der står, at der mangler et semikolon efter en forløbekondition, altså en kondition, det er en betingelse. Og der står faktisk også her præcis, hvilken linje det er i, det er i linje 14. Så der er altså et manglende semikolon efter linje 14 i en forløbe. Så nu kan jeg jo bare gå ind i mit program og kigge, her er linje 14, og der er jo en forløbe, og betingelsen i forløben, det er jo altså den midterste her. Det her, det er initieringen, og det her, det er betingelser, og det er det, der bliver udført bagefter hver løbe, som jo i virkeligheden er noget, der lige så godt kunne stå hernede. Men betingelsen, det er altså den her, der mangler semikolon, står der i vores fejlmeddelelse. Og det er jo tydeligt nok, at når vi har fået det at vide, så kan vi jo godt se, at der er en tastefejl. Der står et almindeligt kolon der, det dur jo ikke. Så det må jeg jo redigere og lige gemme. Og så må jeg over og reloade mit program her og se, om det hjælper noget. Og nu har jeg jo lavet mange fejl her, så det er ikke nok, men så fik vi da løst den. Og så kan man se en ny fejlmeddelelse her i konsollen. Is prime is not defined, står der. Og det er altså i linje 15. Så går man ind og kigger i linje 15, det er altså den her, og så står der is prime. Det er jo en funktion, kan vi se, og der står den ikke defineret. Og det er jo da mærkeligt, kunne man synes, fordi den er jo hernede, og hvis jeg klikker her, så viser den her grøn begge steder,
at den har genfundet det ord heroppe hernede. Det er den her editor, jeg har her, kan gøre det. Så hvad er det, der er galt? Ja, så må man jo kigge hårdt på det, og nu siger den jo, at den der ikke er defineret, og så må man jo opdage, at den her starter med lille i, og den starter med stort i. Så fejlen er jo simpelthen, at det ikke er den samme funktion. Så det må jeg også ret. Og jeg kunne gøre det enten for oven eller for neden, men nu laver jeg det her om til et lille i, og gemmer den. Sådan der, så slap jeg forhåbentlig af med den fejl. Og man kan måske jo lige bide mærke i her, at det var altså en ny fejltype her. Først var det en syntaksfejl heroppe omkring kolon og semikolon, man havde lavet forkert. Og her, det var sådan en anden standardfejl, man kan komme til at lave, at man introducerer selv nogle funktionsnavne, og så kommer man til at fumle med stavningen, så den ikke er den samme alle steder, hvor man bruger det. Men nu har jeg rettet de to, og så kigger jeg herover i konsollen igen. Og så står der linje 26, document right is not defined. Det er jo altså hernede. Den er ikke defineret, står der. Og det er så, kan man sige, en tredje type fejl, fordi det handler jo om, at det er de funktioner, vi selv har lavet. Det her, det er jo en standardfunktion, man kalder. Og der er man jo nødt til at vide, hvordan syntaksen eller navnet på den er. Og der er to ting, der er galt her. Den ene ting, det er, at det er jo en funktion, som JavaScript stiller til rådighed til, eller metode hedder det også, i forbindelse med selve dokumentet, så der skal faktisk være et punktum her imellem. Det skal der altid. Når man har sådan et objekt, hvor man vil kalde en af metoderne, de funktioner, der er tilknyttet, så skal der altid være et punktum her imellem. Så det manglede altså. Og det kan vi jo ikke se i fejlmeddelelsen her. Der står bare, at fejlen var der, og at det, der stod før, var ukendt. Så der var man altså nødt til for eksempel at søge på document right, og så finde et eksempel og se, hvad der står der. Og hvis ikke man kan huske, at der mangler et punktum. Så nu kan jeg gemme det og prøve en gang til. Og der sker stadigvæk ikke noget. Og irriterende nok kan vi se, at den giver faktisk den samme fejl en gang til. Men det er ikke helt det samme, fordi før stod der, at den ikke var defineret. Nu står der, at det ikke er en funktion. Så vi må kigge på den linje igen. Så før der var det hele det her ord document right uden punktum, der slet ikke giver nogen mening. Nu står der document, som giver mening, men når der så står, at det ikke er en funktion, ja, så betyder det, at det, der står her bagefter, ikke er en af de metoder, som man har til rådighed i dokumentet. Og det er jo mærkeligt, for vi ved jo, at der er en, der hedder right tilgængelig. Men hvis man undersøger det lidt nærmere og slår det op, så vil man opdage, at den staves ikke på den her måde. Det skal være et lille v i stedet for et stort v. Og det kan man jo kun finde ud af ved at prøve at slå den op, eller finde den i et tidligere eksempel, man har lavet. Så nu har jeg rettet det også, og så prøver vi en gang til. Og nu skete der lidt. Nu kom der et total frem der. Men det svarer jo ikke til det, vi så i det fulde program her. Så der er jo noget galt. Og hvad er mon nu det? Nu er vi i den kedelige situation, at vi faktisk slet ikke har nogen fejlmeddelelser andet end den her, vi godt kunne ignorere med tegnekodningen. Men den kommer altså ikke længere end til at skrive 2. Og hvor kom det total egentlig fra? Jo, hvis vi kigger i koden, så kan vi se, at vi starter med, at vores liste er nødt til at tælle med en begyndelse. Vores primtalsliste at have et eller andet i sig. Så vi har lagt det første primtal i den her, som er 2. Og så ender vi med at skrive ud. Så det vi ser her, det er altså, at den bare får skrevet de første total ud. Men den kommer ikke længere på en eller anden måde. Der er noget galt. Og der er ingen fejlmeddelelser, så hvad pokker er det? Men der kan man jo så gøre det, at man herinde i den her funktion, isPrime, der kunne man jo prøve at tilføje en alert, hvor vi skriver et eller andet ud. Der er jo mange muligheder for, hvad man kunne finde på her, men nu har jeg så valgt på det her sted at lave en alert, hvor jeg så skriver argumentet t herud. Fordi så bliver jeg måske lidt klogere af det. Hvis jeg havde et sted på skærmen, et eller andet output-div, så kunne jeg også have puttet det ind der med out inner HTML lige med. Men her får jeg altså en alert, og så stopper programmet der, så vi prøver den. Og så klikker jeg her, og så siger den undefined. Og det bliver den ved med sådan set. Jeg kan så slå de her dialogbokse fra. Så nu har jeg fået at vide her, at t er ikke defineret. Og det kan man jo synes er mærkeligt, fordi t er jo defineret heroppe. Det her står ikke i en funktion. Så t er jo en global variabel, der jo sådan set skulle være kendt. Men det viser sig jo, hvis man kigger hårdt på det,
at når der står et argument herinde til den funktion t, så det som den værdi t har herinde i, det er den, der er smidt ind i funktionen, når den bliver kaldt. Og hvad bliver der puttet ind, da den bliver kaldt? Upsi, der står slet ingenting her. Så problemet er, at her tager vi fat i et argument, som slet ikke eksisterer, fordi det ikke er overført. Så det man kunne gøre, det er at tilføje t her. I virkeligheden så kunne man faktisk godt have lavet være at have slettet det begge steder, fordi t er en global variabel, men normalt så vil det være sådan, at man vælger at overføre et argument til funktionen, og så skal så også med her i funktionsdefinitionen, sådan at argumentet er både i kaldet og i definitionen af funktionen. Så nu har jeg gjort det, tilføjet det her t på det sted herop, sådan at den hernede ved, hvad t er. Og hvis jeg så kører det igen, så skulle det gerne være sådan, at nu får vi ikke længere undefined, nu er t i stedet for noget, og det løber så derud af. Og hvis jeg nu prøver at slå de her fra, så ja, det hjalp. Jeg fik jo nogle fejlmeddelelser, men jeg fik nogle alerts, som fortalte mig, at det her t deroppe manglede, så nu har jeg løst den fejl, og nu kan jeg godt lige slå de der alerts fra og udkommentere det igen. Det betyder så bare, når jeg kører programmet, at så går jeg stadigvæk i stå der, så jeg har stadigvæk nogle fejl. Og igen får jeg faktisk ikke nogen fejlmeddelelser, så den er jo ikke så rar. Så hvad kan der være galt? Og her har jeg måske ikke et helt oplagt bud på, hvad man skulle gøre. Altså vi kan jo se, at efter den har været den her igennem, den skrev jo alerten ud flere gange, så den kørte rundt i den her løkke. Men det der faktisk er fejlen her, det er, at hvad er det vi skriver ud til sidst her? Det er jo lille p. Men lille p, det er den løbende værdi af primtallene i listen, som vi bruger for at lede efter det næste. Det vi skal skrive ud, det er jo hele listen, så der skal jo faktisk stå store p her. Det er jo det, der er galt. Og hvordan kunne jeg have fundet ud af det? Jeg kunne jo have tilføjet en alert her på det her sted, hvis jeg havde fået den idé, og prøve at skrive den ud der. Det Så det som jeg til sidst skrev ud på skærmen, kunne jeg jo kalde ud en alert. Det er måske ikke så super interessant. Jeg forventer jo nok det er det samme, men jeg kan da lige prøve. Og så ser man jo, at ja, så får jeg at vide, at den bare er 3. Så problemet er altså, at jeg har valgt at skrive det forkerte ud, og det er jo måske i virkeligheden en meget klassisk fejl, at man tror, man gør et eller andet, og man gør så noget andet. Men nu har jeg rettet det til store P, fordi store P, det er jo min liste. Så det kan være, at det virker nu. Og jepsi, det gør det. Så nu slap jeg igennem, og det var altså intensiv brug af konsollen her over hele tiden, samt også undervejs et forsøg med nogle alerts til at kigge på mine variable. Jeg vil lige gøre opmærksom på en ting mere. Nu er programmet jo kørt, og det lykkedes. Udover at man kan skrive ud med nogle alerts ud undervejs, så der kommer beskedbokse op, eller man eventuelt kan skrive noget direkte på skærmen ved at sende det ud i et eller andet sted, så er der faktisk også endnu en option herinde i inspektøren. Der er en her, hvis man trykker på debugger, så viser det sig, at der her forneden står overvågningsudtryk. Det er på engelsk, så vil man kalde det watches. Og der kan man tilføje variable, så her kan man faktisk overvåge tilstanden af forskellige variable, det vil sige se, hvad det er i dem. Så hvis jeg nu for eksempel trykker på en ny, og så skriver lille p og trykker enter, så kan jeg få at vide, at lille p her er 3. Så det vil sige, at på det tidspunkt, hvor programmet her er kørt helt færdigt, der er lille p 3. I stedet for, så kunne jeg jo prøve at se på store p, som er hele min liste. Og så viser det sig, at der står jo faktisk noget, og fordi det er et array, så har den i første omgang kun skrevet noget af det ud, men man kan godt klikke på den pil her og folde det ned, og så kan man se, her får man dem fra 0 til 99, dem kan man så også folde ud og så videre. Så arrays vises altså lidt begavet, men pointen er sådan set bare, at de variabler, der eksisterer herinde, dem kan man godt tilgå og se. Så det betyder jo altså, at man ikke nødvendigvis behøver ind i koden selv at lægge alert-linjer ind, eller skrive ud et eller andet sted. Man kan faktisk se dem direkte herinde, alle variable, bare ved at gå ind og lede efter dem og tilføje dem som watches. Det kan jo være nemmere, men ulempen er til gengæld også,
at programmet det kører jo så bare færdigt, mens hvis man laver en alert, som vi gjorde heroppe,